Hej og velkommen til Foderdatas konkurrence. Jeg har valgt, at vi skal prøve noget andet den her gang. At vi skal prøve at finde ud af, hvor lang tid en hest i virkeligheden bruger på at spise 500 kilo fodermiddel. Der er nemlig forskel på, hvor lang tid det tager at spise forskellige slags fodermidler, og det kunne jeg godt tænke mig, at vi prøvede at videodokumentere. Så opgaven til jer, det er afmål 500 gram foder, om det er hø, om det er vrap, om det er mysliprodukter, korn eller fiberpiller, rugpiller for den sags skyld, er helt op til jer. Det er bare vigtigt, at I beskriver det til kameraet, sådan så at vi ligesom ved, hvad vi har med at gøre. Når vi starter op, så er det også væsentligt, om det er i et hønet, om der er små masker eller store masker, om det er en slow feeder af en eller anden art. Det er vigtigt, at I siger det til kameraet, sådan så at vi har det at gå ud fra. Ved siden af mig, der har jeg målt 500 gram vrap af. Det er en vrap med en tørstofprocent på 76% i det her tilfælde. Det kunne også bare være, at I havde en fornemmelse af, at det var en rimelig tør vrap, eller at det var en meget våd vrap. I forsøger at beskrive det så godt som I kan, hvis ikke I har analyse på. Det er helt okay. Sørg for, at I vejer det rimelig grundigt af. Der må gerne være en lille margen på en 5-10 gram, men helst ikke mere end det, når vi kun har med 500 gram at gøre. Ved siden af mig, der har jeg en PRI-hoppe stående på 8 år. Hun er 163 cm og vejer omkring en 500 kilo. 600, det er sådan lidt. Jeg er faktisk ikke sikker, og det er faktisk ikke så vigtigt, hvad hun helt præcist vejer. Det, der er væsentligt, det er nogenlunde hendes størrelse, så kan vi ud fra det nogenlunde estimere det. Hvis I ved det, så er det helt fint. Så tager jeg min vrap her, og den ligger jeg på gulvet. Der skal være rent omkring der, hvor hesten skal spise, sådan så I ikke får alle mulige andre fodermidler ind omkring os. Og så er det vigtigt, at I filmer hestens mund, således at jeg kan se, hvor mange gange at hesten den tykker. Det, der er interessant i det her forsøg, det er både at finde ud af, hvor lang tid tager det præcis din hest at spise 500 gram fodermiddel, og hvor mange tykkebevægelser er der i det. Og jo mere præcise I er med jeres kameraer, jo nemmere kan vi lave tingene bagefter. Det her, det er ikke til noget forsøgsmæssigt ting, det er ren og skær for sjov, og for at få en oplevelse af, hvor stor forskel der faktisk er på, når heste de spiser foderprodukter, hvilke fodermidler man bruger, og hvor lang tid tingene tager. Så nu vil jeg holde min mund og lade min hest spise sin vrap i fred og ro.
kan I se, nu mener Lunde, at hun er ved at være færdig med at spise, og at det, der ligger tilbage på jorden, det er rester. Nogle gange kan vi undre os over, hvorfor der ligger så meget tilbage i boksen, når hestene de har spist. Det er som regel derfor. Så nu er I velkommen til at slukke kameraet, og så sende det ind på Foderdata. Det skal uploades på Foderdatas hjemmeside på Facebook. Og ja, det ved de fleste af jo heldigvis, hvordan I gør. Og så skal det blive til sidst, sidst i marts, skal det være en live-konkurrence. Så se at komme i gang med kameraerne og få optaget jeres heste i alle mulige situationer, hvor de spiser deres foder. Og så lad os få så mange videoklip som overhovedet muligt på siden. Tak skal I have.